Så vide, fik vi helt skært fingrene af. Så prøver du igen lige så stille hurtigt frem, og så tilbage igen. Ja. Og så venter du. Du skal vente til jeg er færdig. Ja! Yeah! Nu er du ved at lære det. Du må ikke gøre noget nu, vel? Du venter til jeg er helt væk fra den. Okay, nu. Stop, stop. Blot. Nej. Hvad var det, jeg sagde? Lad være, det er ikke sjovt, fordi jeg kan få fingrene. Lad være! Lukas, så må du ikke. Men så skal du også høre, hvad der bliver sagt. Og så hører du. Lad være! Jeg skal have fat i den nu, ikke også? Okay, prøv så. Stop! Lad være! Nu skal jeg have fat i den igen, og så rører du ikke ved den. Og du venter til at jeg er helt væk fra den igen, ikke også? Ej, det blæser meget lige nu. Prøv så. Det blæser så meget, det blæser helt væk. Nej. Ikke rør ved. Skal jeg ikke holde den, mens du tager den så? Nej, Lukas. Det får du ikke lov til. Ikke røre ved noget. Så kommer der altså lige nogen forbi, så venter du lige. Ikke også? Vent. Okay. Ikke røre ved noget. Det er det. Stop. Det bliver meget svært at styre. Det er så koldt. Ja. Den er godt nok smart, hva'? Skal jeg lige tage en sløm og røde nu, skat? Ja, det er en god en. Nej, nu er der vist noget, jeg gør det. Lige så skidt. Ikke røde noget. Nej. Det skal faktisk sådan ud. Sigge, kom her. Sigge. Jeg rører bare ved dem her, jeg står. Okay. Ikke røde noget. Så. Så den flyver lidt til. Vi skal lige have lært, hvordan vi trimmer den, Lukas. Eller kalibrerer den. Nej, stop. Men det er fordi, at vinden blæser sig. Ja, man skal også tage højde for, at vinden blæser, det er rigtigt. Jeg tror sådan set, at hele styresystemet, det man kalibrerer det. Pas på, Sigge. Nej, Sigge. Der flyver hele tiden herover. Det prøver vi nu. Det var lige så højt som mig. Ja, det var han da vist lige på Søren, mand. Ja. Stop, Lukas. Var lidt højt op. Det var den da godt. Det er heldigvis, at det var helt klart. Ja. Vent lidt.
Hvorfor har de sådan nogle vinger? Det er helikopter, de har sådan nogle vinger. Så skal vi lige have den rigtig op igen. Det er lige hurtigt nok, det der. Så jeg tager den lige. Var det ikke hørtning og hørtning? Jo. Ja, nu tror jeg, den skal have kalibreret lidt nu. Snurrer den bare rundt på igen. Fuld knald. Ved du slet ikke? Det kan være, der ikke er mere batteri på nu. Så den skal lades op igen. Så skal vi holde pause. Prøv at se. Battery lost. Already? Maybe. Godt lande. Ja, jeg prøver lige en enkelt gang. Very hard to control. Og jeg får den. Ja. Kom lige herover. Du skal ikke stå lige oven i den. Wow. Hvorfor griner de af mig? De griner da ikke af dig. De griner af den helikopter. Den flyver så sjovt. Var det ikke langt at flyve? Jo. Ikke flyve nu. Er du klar? Ja. Nu. Hold. Var det ikke langt at flyve? Isn't it far it flies? Oh. Stop. Men det er ikke bare der blæsning. Ja, jeg ved godt. Du må ikke sådan lige fyre Men den det af. er sådan, du også kan putte på den anden. Det blæser godt nok lidt meget nu, Lukas. Ja. Lukas. Han billeder. 1, 2. Er du færdig? Oh! Det er godt nok meget plæsen. Ja. Det er godt nok. Nej, Siggy. Ja, kom bare. Det er godt, at den lige gentager de der. Ja. Det er godt, vi har en god bane over for basketballbanen, hvor vi kan flyve med den. Flot. Det var flot. Perfect. Ja.